Velkommen til opsætning af Hotmail-kontakter og kalender på iPhone. Hvis du endnu ikke har installeret Hotmail på din iPhone, så klik her. Når du tilføjer Hotmail på din iPhone, får du ud over mail også dine kontakter og kalender på din telefon. Vælg Kontakter på din startskærm. Her kan du se dine Hotmail-kontakter og kontakter fra andre konti. Du har mulighed for at slå dine Hotmail-kontakter til og fra, alt efter behov. Tryk på Grupper. Her kan du vælge, hvilke konti du vil se kontakter fra. For at oprette en ny kontakt trykker du på plus og indtaster kontaktoplysningerne. Afslut ved at trykke OK. Du har nu oprettet en ny kontakt. For at få adgang til din Hotmail-kalender, skal du trykke på Kalender på din startskærm. Her kan du se din Hotmail-kalender og dine kalendere fra andre konti. For at slå din Hotmail-kalender eller kalendere fra andre konti fra, skal du vælge Kalendere. Her har du mulighed for at slå dine kalendere til eller fra, alt efter behov. Hotmail har en hovedkalender samt tillægskalendere såsom fødselsdage og gruppekalendere. God fornøjelse.